Her er et kamera, der hedder 2100-211. Det er et kamera, som har en variabel optik i fra 6 til 60 mm, som man justerer hernede i bunden på klassisk vis. I bunden der er også en servicelem, som man lige kan åbne. Der følger jeg et lille værktøj med her, hvis man vil bruge det. I bunden her, der har man den klassiske menu, OSD, joystick. Det plejer normalt at være her på stikket, det sidder, men i det her tilfælde sidder det altså i selve kameraet. Så når man skal ind i menuen, skal man lige trykke på det, og så kan man så gå ind og justere på mirror, og hvornår den skal skifte dagen eller den slags. Man har også et lille stik her, og det bruges til den her. Så hvis man har en analog monitor, kan man sætte den her i her, og så forbinde det til sin testmonitor, og så lige få justeret fokus og zoom. Lidt sjældent har vi også mulighed for at justere, hvor meget den skal skinne igennem de her high power 12 styks LED'er. Det er et godt stykke værktøj, hvis den skal se på noget, der er lidt tæt på. Så er det bare at lukke det, og så er den sådan set klar igen. Selve kameraet har en drejepod her, som selvfølgelig man løsner her, og kan derved dreje kameraet her. Man løsner også tilsvarende her, og man kan vinkle det, så man kan altså sætte den direkte op i loftet på den her led. Og selve bagfoden her kan justeres her. Man løsner den her store møtrik ring. Og så kan man så dreje den i den vinkel, man ønsker. Og så dreje kontra med den her møtrik. Sådan der. Man har også her en bund. Det vil sige, at man sætter først den her fast på væggen. Og dernæst vælger man så at sætte kameraet på. Der er altså fire skruer til samme umbraco-størrelse. Man kan så enten vælge at tage at køre ledningen igennem center her, hvis den skal ind i papbeklædningen, eller man kan køre den ud igennem den her fræsning, der er her, og så få sat enheden på. Sådan der. Yep. Det var lidt om kameraet.